Solander Morten. Ja, Kent har sagt det. Prøv at sige det. Jeg tør jo næsten ikke. Når der greb ud af... Nag ud fra højre skod. Ja. Han var ikke så... Mark, han var ikke så kæmper. Tabte de tænker. Ja, ja, stor. Det er 10 eller sådan noget. Det er ikke skulle jeg tage en kamp og spille os over igen. Ej, Mathilde, så skulle jeg ikke tør, ikke? Jo, det er godt. Ja, jeg tør, jeg skal ikke. Mathilde og Solander. Så der er der passer af det. Jeg kan ikke også stikke bare så er det ikke. Jeg tør ikke sige det. Jeg har med. Jeg tør ikke sige imod. Jeg ved, at Bjørn Reins sender aften med Marker. Eller han bare dømt alene hele tiden. Jeg havde ikke været så højt op, så han havde aften Marker. Ja. Det bliver lidt til at bruge. Nu har jeg skal sige Solander Morten. Ja. Tjerne. Nummer 4, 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 4
Ja, tak.
Nej, jeg vidste, du gør det. OCD, det der. Jeg vil lige gå ind til en tilfældig søgebedil. En tilfældig af kampen, og selv have indre. Charlotte, jeg tror ikke, du kan nulstille 2 minutter. Ja, jeg tror ikke, du kan nulstille på det der system der. Jeg skal nok bare lige 4 sekunder ekstra. Det er faktisk ikke. Det er
Jeg har bundet. Nå, bundet er knækket. Dobbeltlederne. Du får som to streger, ja. Det skal jeg. Sig det til Magnus dernede. Det kan jeg gerne styre det herovre. Det er gode, ikke? Jeg har sagt det her. Det er gode er til gengæld. Glad for det, din det er rigtig mormor trods det har skal. Nej, det ved du da. Du behøver ikke holde det skjult. Sådan vil du. Med dobbelt bog, så hvad? Jeg er ikke så godt. Åh, det er sådan et barn. Lige sådan. Jo, fløj. Det er det. Hvad? De der to
Hende der har også fået. Hende der har også været inden brændt to. Der står to lige streg, hende der fløjspiller. Det var nok, da vi var ude. Var du ikke ude og snakke? Eller snakke med din mor? Nej, det var det ikke. Nej, det var det ikke. Nej, det var det ikke. Det var Oj, det er fedt. Nej, vi får være det tjort. Lad være med at sige det på sidste. Hvad er det, der er afslutning? Hvad er det, der kommer op af?